Kanto. Og i dag vil jeg fortælle lidt om min hund. Så lad os komme i gang. Okay. Han hedder Kanto, som jeg sagde tidligere i min video. Han er en tibetansk spaniel. Nu går han gider ikke, men det skal han. Og han er et år gammel. Ja, du er et år gammel, ja, det er rigtigt. Og han vejer 5 kilo. Og han er en selskabelig hund. Hvis der ikke er nogen, der ved, hvad det er, så kan jeg godt hurtigt forklare det. Men så skal det er, at han er meget, han elsker sin ejer, og de elsker at blive nusset og sådan noget. De er tibetansk spaniel og er nogle gode hunde. Det kalder man for en selskabelig hund. Og jeg har haft ham i et år. Og så, der var han fødselsdag den 17. april. Så han har lige haft fødselsdag, han har fødselsdag om et år. Det er også Kanto. Nu er han bare lidt træt. Så det har jeg ikke lige mere at sige mere fra. Jo, han er min konfirmationsgave. Så inden jeg slutter den her video af, jeg ved godt, at den er lidt kedelig, men den bliver helt sikkert også meget sjovere. For jeg lægger nemlig et billede op. Og billede op af ham. Eller en video af ham. Så ja, det får I lov til at se nu.